Hvis jeg skulle anbefale noget, jeg kunne anbefale så mange ting, jeg kunne anbefale mad og steder at tage hen. Men jeg har valgt at anbefale en plade, eller en mixtape faktisk, som har betydet helt meget for mig det sidste halvandet år. Og det er Chance the Rapper's Acid Rap. Altså det er sindssygt fed plade, og der var så mange ting. Der er noget for musikere, der er noget for rapper, der er noget for sanger, der er noget for folk, der er fans af hiphop, og folk, der er fans af jazz osv. Så Acid Rap vil jeg helt klart anbefale.